Velkommen hos Beautyzen, en skønhedsklinik, hvor vi skaber synlige resultater helt uden kirurgi. Hos os handler det ikke kun om den klassiske spa-oplevelse, men om at kombinere vores effektive behandlinger med ro og velvære. Vi tilbyder blandt andet vores populære EMS Facelift, som giver et naturligt løft helt uden kirurgi. Microneedling, som giver en forbedret struktur og en fantastisk glød. Face Scrubbing, som sætter gang i din blodcirkulation og efterlader huden glat og også igen med en fantastisk glød. Det vigtigste for os er, at du får mærkbare og synlige resultater. Er du i tvivl om, hvilken behandling der er den rigtige for dig, må du altid bestille en gratis konsultation, hvor du kan få professionel vejledning, og vi sammen finder den rigtige løsning til dig. Klinikken ligger ugeneret med perfekte parkeringsforhold lige ved døren. Hos Beautyzen er det vores ønske at skabe et pusterum til dig, hvor du kan lade op og bare nyde. Jeg glæder mig til at tage imod dig.